Jo. Vi har sne! Ja! Men jeg har kartoffelmel! Det var en god gang, og hun gang. Ja, du fik så meget kartoffelmel, mand. Og hvis de kommer igen, Du har også fået en lille omgang kartoffelmel. få den her. Ja. Kartoffelmel med du gode venner, det gør sgu ikke noget. Hvad fanden, der kommer de igen? Der kommer de så. Hey, skal vi ikke slutte fred? Det synes jeg ikke. Giv dem kartoffelmel. Hey, that's on deck of the table, Soldier Boy A-Rail. We got some new for y'all. Man, will somebody be... Hey. Nej.